God dag og velkommen eller god formiddag til Compels fjerde webinar. Tak fordi der er så mange, der vil bruge deres formiddag i solskin på at sidde indenfor og udholde lidt med. Vi skal lige have OK lyd og billeder og så videre spiller. Så er vi klar til at starte. Yes, det virker. Cool. Vi har et webinar, der tager en lille halv time, som hedder Få top-tunet din Google AdWords strategi. Det bliver lidt nørdet. Meningen er, at det er for folk, der har lidt indgående kendskab til Google AdWords, enten som marketingansvarlig, der køber ind med et bureau, eller sådan nogen, der sidder og skruer lidt i det selv. Vi har 7 ting, vi kommer igennem, som er sådan 7 af de lidt mere avancerede features, vi prøver at forklare, hvorfor vi synes, de giver mening, og også prøve at vise, hvordan man kan bruge dem. Det tager som sagt en lille halv time, afhængig af, hvor hurtigt jeg snakker, og hvor mange spørgsmål der er. Så det er lidt svært at vurdere med tiden. Ja, først lidt om mig. Jeg hedder Bjarke, jeg er direktør i firmaet Compel. Jeg har arbejdet med internet og markedsføring de sidste 10 år. Når ikke jeg bruger tid på det, så har jeg en lille datter og går op i AGF og fodbold generelt, men det går rigtig meget tid med arbejde. Det er heldigvis også hobbyen, så det er jo sjovt. Yes. Compel, I har sikkert set omkring på vores hjemmeside. Vi er et online marketingbureau, der arbejder med en række forskellige kunder og hjælper dem med alt deres online marketing fra AdWords, Facebook, nyhedsbreve, whatever. Og hvis der er nogen, der har lyst til at høre omkring det, så fortæller vi gerne, men det er nok ikke derfor, jeg er her i dag. Lidt praktisk. Der er en funktion, hvor I kan stille spørgsmål. Det kan I bare gøre. Jeg prøver at holde øje med dem løbende, ellers så kan vi lige samle op til sidst. Hvis der er nogle spørgsmål, når I kommer til at sidde og arbejde med det her selv, så er I også meget velkommen til lige at skrive, hvis der er noget, hvor den her knap den er. Det koster ikke noget. Webinar bliver optaget. Der kommer slides og en optagelse med lyd ud på mandag. Vi kunne ikke nå det i dag. Og så går den her webinarrække på sommerferie, så i august kommer den næste. I inviterer selvfølgelig til det, så I ikke bliver snydt, og vi håber at se så mange af jer igen. Ja. Først lidt nyheder fra Google, noget der er kommet ud her, jeg tror det var sidste uge, der kom en stor opdatering. Der sker noget voldsomt på tekstannoncerne. I kan se opsummeringen heroppe, som handler om, at Google ændrer det format, som tekstannoncerne bliver vist på. Der kommer en større længere mulighed for at skrive tekst, og du har også mulighed for at ændre lidt med URL'erne. Der er lidt teknisk omkring det, man kan læse omkring. Så vil Google prøve at gå ind på markedet for displayannoncering med at lave nogle bannerannoncer, som bliver lavet on the fly, således man ikke skal have grafikere til det. Annoncerne bliver også fuldt responsive, så de tilpasser lige præcis det device, man ser. Så Google vil selvfølgelig gøre det nemmere for folk at lave de her annoncer, som ikke skal have en grafiker indover, og at det skulle gerne gøre, at der bliver brugt flere penge hos deres netværk. Så kan vi se for mange af vores kunder, at efter at klikprisen er steget, så synes vi faktisk, at vi begynder at se, at det stagnerer lidt, og faktisk også i nogle brancher, som faktisk har været konkurrencepræget, begynder det at blive billigere at købe kliks. Og det er et godt spørgsmål, om det er Google, der er den fjerde annonce, der har ændret det, om der er nogle virksomheder, der begynder at skrue lidt ned, eller om der måske er andre marketingkanaler, der kan konkurrere med Google. Det kunne være Facebook, der er begyndt at tage en større andel af budgettet, og derved bliver Google lidt nedprioriteret. Den sidste ting, som vi kan se, og som Google også arbejder meget på, det er det her in-market målgrupper i forhold til displayannoncering. Vi kommer også lidt ind på det her, hvor Google begynder at bruge den søgeadfærd til, at man kan målrette folk med deres annonceværktøj. Så hvis de ved, at jeg har søgt på ny bil, så sørger de for at putte mig i den målgruppe, der hedder ny bil. Så de bruger søgeadfærden, kan man sige, dobbelt. Det er også ret interessant, når man tænker på, at man arrangører, at man kan finde ud af, hvem der er i markedet og nogle forskellige ting. Det første vi skal snakke om, det er søgeordstyper, og det er sådan en god gammel en, som der er rigtig, rigtig mange, der glemmer. Vi har taget den overordnede med fra Googles egen guidelines i forhold til de søgeordstyper, der er, og jeg vil prøve at løbe dem igennem. Jeg kan sige, det som der er den første, den der hedder bred match. Bred match, det er, som der står, jamen, det er Googles wildcard til alt, der selvfølgelig indeholder fejlstavelser, synonymer, men også relaterede søgninger og andre relevante variationer. Og det er den wildcard ting, som ofte giver et problem for rigtig, rigtig mange virksomheder. Jeg kommer ind og viser, hvor galt det kan gå bagefter, men det, man kan sige, det er den første, og det den faktisk siger, det er, at vi fortæller, hvad for et søgeord vi vil købe, og så må Google finde ud af noget, der relaterer sig til. Og der skal man huske, Google vil gerne tjene nogle penge, så det skal man passe på med. Den næste, det er den her broad match med en modifier på.
og det vil sige, at man kan sætte det her plus foran, og plusset fortæller Google, at de her 2 ord, jeg har valgt, skal indgå. Så hvis vi tager eksemplet her, women's plus hats, så skal de 2 ord indgå. Og hvis ikke de indgår, så bliver man ikke vist. Så man har lidt mere mulighed for at styre ud fra nogle specifikke ord, men det er stadig en meget, meget bred søgning. Hvis man vil lave lidt snævere ind, og det er det hele handler om, jo længere man kommer i listen, jo snævere bliver det, så sætter man de her situationstegn på. Så bliver det vi kalder en sætningsmatch. Og sætningsmatch, det siger, at jamen, den her sætning skal indgå. Det vil sige, at der må godt stå noget andet før, der må også gerne stå noget andet efter. Women's hat, jamen, der må også stå køb, der må stå billig, og der må også stå noget efter. Men de her ord skal stå i den rækkefølge, jeg har beskrevet. Der kan man sige, der snæver vi endnu mere ned, for til sidst at komme ned på den sidste, som er exact match med klammerne. Og der er det lige præcis det, der står. Den har også, kan man sige, meget tætte variationer. Det er, hvad man sige, stavemåder og stavefejl. Men der står ikke forskellige ord før eller efter. Og der kan man sige, der er man nødt at vide, at der er et kernesøgeord for en virksomhed. Man kan sige, vores anbefaling til strategien, det er aldrig bruge den her helt brede match. Jeg viser bagefter, hvor galt det kan gå. Det, som vi ofte gør, det er, at vi starter ud med en fase 1, en research fase, hvor vi har nogle broad match modifier kampagner med en 2-3 ord, der har relevans, og så bruger vi det til at finde ud af, hvad er søgeadfærden. Det er en måde at lave en søgeanalyse på, og det giver rigtig, rigtig god data, når man har sat det op, og man overvåger det. Det bruger vi så et par uger på, at få noget indsigt i, hvad er det for nogle ord, hvad er det for nogle ord, som brugeren i det produkt, man arbejder på, søger, og så kan vi bruge det til at bygge vores kampagne op. Så vi tager, jeg viser, hvordan man gør det her, de ord, vi finder ud af i fase 1, og finder ud af, hvad for nogle ord skal vi ikke være synlige på, hvad for nogle skal vi være synlige på. Dem implementerer vi i nogle selvstændige kampagner, hvor vi har nogle kampagner, vi har 100% styr over, og så kan man lade den her fase 1 kampagne, eller den brede kampagne med et begrænset budget, stå og finde nye ord. Så man hele tiden har en A- og B-kampagne med de primære ord, som man ved er de rigtige, og så har man et sekundært budget til at finde nye ord, eller også være heldig og få kommentering ud af de meget, meget brede kampagner. Den måde man kigger på det, og det er en ting i AdWords, som der er mange, der ikke ser, det er, når man sidder inde på sin søgeordsliste. Vi har taget et eksempel fra en konto, vi lige fandt. Der er nogle søgeord, man er synlig på, og I vil se, jamen der står ikke situationstegn, der er ikke klammer på, så det er nogle brede ord. Når jeg sidder og kigger her på den oversigt, jamen, så er det kun de ord, som jeg har valgt at købe i min søgeordsliste. Det som Google ikke fortæller, det er, at de her 22.000 og 80.000 visninger, de dækker over alle mulige andre relaterede søgeord. Det man gør, det er, at man klikker på, du kan enten tage hele din søgeordsliste, eller tage nogle enkelte ord og sætte hak i, og når du har sat hak i dem, så kan du klikke på den her, der hedder søgeterm. Nu har jeg sat hak i de her 2 ord, og så får jeg foldet de her søgetermer ud. Og jeg kan se, at det var nogle brede søgeord. Og som I kan se her, søgeordet bestyrelsesarbejde, det indeholder, hvad det er blevet vist på ud fra det her bredt match, dagsorden til bestyrelsesmøde. Det indeholder HKKF, forbundsbestyrelse, noget omkring IKAST, skytteforeningsbestyrelse. Man kan sige søgeord, der ikke relaterer sig til en virksomhed, der vil sælge rådgivning og bestyrelsesarbejde. Og man kan sige, en ting var, at man kan sige, det her det er slet ikke relevant deres annonce i forhold til, hvad folk søger. Men det værste er, som vi kan se, at folk klikker på de her annoncer. Og det giver lidt udfordringer, fordi hver gang folk klikker, så betaler man. Og man kan sige, den her liste, den giver indsigten, men man skal bare bruge den. Og vi ser desværre ofte, at der er rigtig, rigtig mange kampagner, som ikke bruger den her funktion. Overordnet, som jeg sagde, søgeordstrategi, hvor man kan arbejde på. De her brede kampagner, de er rigtig, rigtig gode til research og analyse, hvor man finder nye ord. Man kan også sagtens have en strategi med at have nogle meget, meget brede ord, hvor man så bare sørger for at differentiere med en meget, meget skarp annoncetekst, så folk ikke klikker forkert. For eksempel søgeordet bestyrelse. Det er svært, for der er også rigtig mange, der søger noget omkring det, men man bare sørger for at sige, her kan du købe rådgivning til en bestyrelse. Du kan ikke læse omkring det at være en bestyrelse. Advokater og revisorer har det samme. Folk søger rigtig meget viden omkring det, men de vil ikke købe ydelser. Og så selvfølgelig have de her eksakte kampagner, hvor man har nogle ord, man ved er de helt rigtige ord, så allokerer budgettet dertil. Punkt 2, det er konkurrentindsigt. Man kan sige, konkurrentindsigten er mere noget data, man kan bruge internt og eksternt i forhold til at tilpasse strategien for sine kampagner. Det er svært at handle på det ud, man kan sige, teknisk i forhold til sin kampagneopsætning. Du kan, når du står på kampagneoversigten, vælge igen sæt hak eller se alle,
Nu har jeg bare valgt en kampagne, så takker den, og så klikker jeg oplysninger, aktionsindsigt, og så vælger jeg, at jeg vil se den valgte kampagne. Når jeg klikker på den, så får jeg en oversigt her, hvor jeg kan se, hvad er det, mit website, hvordan rangerer det i det, der hedder eksponeringsandel. Det fortæller, hvor stor en andel af de søgninger, min kampagne er sat op på, er jeg synlig på, og hvad er min gennemsnitlige position. Her kan vi se, at vores kampagne, den rangerer faktisk som den mest synlige på de ord her, og jeg ligger også rigtig, rigtig højt med en gennemsnitlig position. Det her værktøj kan bruges til at se, er der nogle nye konkurrenter på markedet, man skal holde øje med. Hvis man sørger for at notere det her ned, så kan man sidde og se udviklingen, at stiger vores konkurrens eksponeringsandel fra 17 til 98, stiger deres position, kan det tyde på, at det er et fokusområde for dem. Det kan forklare, hvorfor priserne på klikprisen stiger. Det kan være, at man får noget konkurrentviden omkring det marked, de vil satse på. Man kan bruge det til at estimere, hvor meget skal der til, for at vi får alle søgninger inden for den her kampagne, hvor man siger en kampagne og så et afgrænset produktområde. Og man kan også se, hvem er det, vi sidder og konkurrerer med. For hvis man sidder som en lille virksomhed, og det er nogle meget, meget store virksomheder, man sidder og konkurrerer med, så ved man nok godt, hvis man hæver prisen, så de har ofte ubegrænset budget, så vil det blive for dyrt at fortsætte. Så der kan man lade være med at hæve sine bud, fordi at man ved, at det nok bare bliver fuldt trop af dem. At man accepterer, at man måske er den lille spiller. En ny feature, som er meget, meget interessant, det kom i efteråret, så helt nyt er det ikke. Det er de, der hedder Customer Match og Remarketing for Search. Man kan sige, tidligere, når man køber AdWords, så købte man bare ud fra et søgeord og ikke noget andet. Og det gav et problem, hvis man havde nogle brede ord, som kunne dække over en masse ting, f.eks. søgeordet markedsføring. Det kan dække over rigtig, rigtig meget. Det kan også være, hvis man har en branche, hvor der er meget, meget dyre søgeord, hvor man ikke kan komme ind, så kan det give et problem, at man bare har ord, der vælger ud fra. Det man har mulighed for nu, det er, at man kan arbejde med 2 forskellige andre måder at byde på. Den ene, det er remarketing, hvor man simpelthen går ind og siger, at de folk, der har besøgt min hjemmeside og søger, vil jeg gerne være synlig på. Jeg kommer med nogle eksempler bagefter. Den anden, det er, at Google har lavet det, der hedder Customer Match. Det fungerer lidt, hvis I kender det fra Facebook med Custom Audiences, hvor man kan uploade en liste af mailadresser, og så kan Google se, om der er et map på de brugere, som de nu har. De her 2 målretningsværktøjer, de kan kombineres med alt det andet målretning, du nu har. Og sige, at det skal også være folk, der har besøgt min hjemmeside, men er i mit geografiske område, eller bruger et eller andet specifikt device. Og du kan vælge, at det er kun dem, der har besøgt min hjemmeside, du er synlig på. Du kan også vælge at sige, at jeg vil hæve budet for dem, der har besøgt mit website tidligere. Eksempler kunne være, at for eksempel os selv, vi har ikke et stort budget til AdWords, og der er rigtig, rigtig mange, der søger. Vi sørger for, at vi er synlige, når folk, der kender os, det vil sige folk, der har besøgt vores hjemmeside, søger efter nogle ydelser, som vi kan levere, så er vi kun synlige for dem, der kender os. Det vil sige, hvis ikke man besøger vores hjemmeside og søger online marketing, så gider vi ikke være der. Hvis man har besøgt vores hjemmeside, vil vi gerne være synlige, fordi der er nogle folk, som har en eller anden relation til os. Nogle kan være kunder, nogle kan være potentielle kunder. Det kan være, hvis man har et forbrugerprodukt, at folk har vist interesse for at købe det, men de er ikke helt overbevist. Man har betalt penge for dem en gang, og det er nogle brede ord. Der kan man sørge for, at når de så søger igen ude på Google, så popper man op, og vil man gerne lukke salg i webshoppen. Det kan være, at man har et forretningsområde, hvor ordet er lidt bredt. Igen for eksempel biler, hvis man skriver en ny bil på Google. Det kan være alt fra en lille Fiat til 100.000 kroner til en meget, meget dyr sportsvogn. Og det er svært ud fra søgeordet ny bil at finde ud af, hvad for en kunde det er. Hvis man søger en ny bil, og man har været inde og besøge Jaguars hjemmeside, så ved man måske, at man er i markedet, man er i hvert fald interesseret i Jaguar, så vil de gerne købe det ord. Man kan også arbejde med at fastholde de loyale kunder. Gå ind og sige, at alle de folk, der har besøgt vores kvitteringsside og købt, eller de folk, der er i vores kundekartotek, nærmest uanset hvad de søger, så skal vi være synlige. Så der er mange forskellige måder, man kan bruge de her 2 features på. Der er selvfølgelig også nogle fordele ved det. Det her med, at man er alt for målgruppen. De har opfattelsen af, at du er større end du er. Du er altid til stede, når du er. Der er en budgetfordel. Ofte så vil der være alt for mange søgninger, til man kan dække det med det budget, man har. Og her sørger man for at begrænse et budget til dem, der er relevante for en.
I og med de her kampagner, de også gerne skulle være relevant for kunderne, de kender, så får I forhåbentlig også en højere CTR, quality score. Det gør, at hele jeres kampagne bare bliver bedre, I får en bedre pris og en bedre performance generelt. Og i sidste ende skulle det gerne gøre, at I kunne tjene lidt flere penge. Rent teknisk, så hvis I har den her pixel på sitet, som vi bruger, når vi skal købe remarketing banner, så fungerer det sådan set allerede. Kundelisterne skal ind under og uploade ind på samme måde. Når I sidder på jeres søgeordskampagner, så har I den fan, der hedder målgrupper, som ligger her. Hvis ikke I har den, skal I klikke den frem her med pilet, og så kan man simpelthen vælge, hvad for nogle det er remarketing-lister eller kundelister, og så gå ind og sige, hvad vil man gerne med de her lister? Vil man kun målret og byde på det, eller vil man kun byde og sige, at vi vil gerne have kampagnen synlig for alle, men når der er nogen, der kender os, så betaler vi lidt mere for det. Næste, det er når man tænker søgeord, det er at prøve at tænke lidt bredere end bare sådan det, der ligger lige til højre benet. Vi har prøvet at tegne den her cirkel, hvor man siger, at start fra midten, det er der de vigtigste kunder er. Først og fremmest så er det selvfølgelig brandsøgninger. Folk, der søger på jeres virksomhedsnavn, det giver rigtig god mening at starte med det. Det er nogen, der konverterer, og vi skal ikke risikere, at de ender hos andre kunder. Så har man de her, hvad kan man sige, generiske behov, hvor man starter med, hvad er det for nogle ord, der specifikt dækker det, vi sælger. Så kan man lige så det komme længere og længere ud af cirklen. Det vi gerne vil opfordre til, det er, at man prøver at tænke, er der nogle relaterede søgninger, som ikke er folk, der er klar til at købe, men som man godt kunne lokke til at købe og få ind på sitet. Vi har 2 eksempler her. Vi har en kunde, som hedder musikundervisning, som sælger online musikundervisning. Der er lidt spørgsmål. Giver det mening at byde på sit eget navn? Ja, det gør det. Det du risikerer, hvis ikke du byder på dit eget navn, det er, at der er mange, der skriver dit firmanavn plus noget generisk. For eksempel tøjeksperten skjorter. Og det der så sker, det er, at hvis ikke du er synlig på søgeordet tøjeksperten, så er der nogle andre, der er synlige på ordet skjorter. Og så kommer de op med 3 AdWords annoncer, inden at du kommer forhåbentlig frem som nummer 1 i det organiske. Så synligheden på dit eget navn handler om, at dine konkurrenter vel ikke skal have det. Det kan så være, at de har den synlighed bevidst eller ubevidst, at de har nogle brede kampagner, som fanger det. Fordelen ved de her brandkampagner også, det ofte er et lille budget, og du har selvfølgelig den bedste quality score, så det skulle helst ikke fylde noget voldsomt i et budget. Så det anbefaler det altid, man gør. Yes. Musikundervisning. De har selvfølgelig de private søger, folk der søger musikundervisning. Det er både deres brand og det generiske navn, så den er lidt lakrids. Der har man så, man kan sige, dem der ved, de skal have undervisning, guitarundervisning, klaverundervisning osv. Det er helt oplagt at være synlig på dem. Men der har de været meget synlige osv. Det vi har prøvet med dem, det er, at man siger, kan vi prøve at se, hvad relaterer sig til deres ydelser, men folk er ikke helt klar til at købe. Det vi fandt ud af, det var akkordsøgningerne. Hvis man skriver guitarakkorder, så vil man gerne lære at spille guitar, man har måske ikke lige tænkt på, at man kan få undervisning på den, man sidder og prøver at lære det selv. Det skal man selvfølgelig også tænke på, når man skriver annonceteksten, at her vil sige, det er ikke en, der har overvejet det. Som der kunne det være fint at slå på prisen, at det ikke er særlig dyrt, at det er en professionel underviser. Og så prøver man lidt at lokke folk over til den ydelse, man har. På samme måde en advokat, jamen man starter med dem, der ved, at de skal have ydelsen. Advokat Aarhus, ansættelsesret advokat, men der er også rigtig mange, der søger på en skabelon til ansættelsesret. Og hvis man så har et godt produkt, der siger, at du kan købe vores skabelon, vi gennemlæser, når det koster kun et eller andet lille beløb, som er mindre end folk tror, hvad en advokat normalt koster, så kan det godt være, at man bliver logget over, fordi der har der nogle klare fordele, der er en advokat, der har været ind over en ansættelseskontrakt, i stedet for at man har siddet og lavet det selv. Det kan man prøve at eksperimentere lidt med. Det kan både være af nød, at de her, hvad kan man sige, primære ord simpelthen er så dyre, man ikke har råd til at være der. Det kan også være, at man siger, at vi er synlige på de primære ord, nu skal vi udvide vores målgruppe markant, og vi vil gerne prøve at kapre nogle kunder, der ikke lige havde tænkt på os endnu. Så man kan også få et forspring, inden at folk de finder ud af, at de skal søge efter en konkret ydelse. Ofte så de her søgninger, der er ikke mange, der tænker over det, så ofte er der ikke nogen konkurrence, der gør, så kliksene de er meget, meget billige. Så er der mobil og desktop. Mobiltrafik stiger jo, og når folk bruger telefonen, så bruger de også Google. Der er stor forskel i søgeadfærden, og også hvad man vil. Man sige, telefon, jamen det er ofte folk på fart, man har ikke så meget tid, man er ikke så committed. Og der er helt standard, der AdWords har bare lagt dem ind og sige mobil, desktop, der er ingen forskel på det. Det man selvfølgelig også skal kigge på, det er, hvordan er ens data. Der bruger vi Google Analytics, der har man noget bedre data. Man kan gå ind og vælge det avancerede segment, der hedder Paid Traffic.
Så sørger den kun for at vise betalt trafik, det finder den selv ud af, det er jo heldigvis koblet sammen. Og så kan man gå ud og tage en rapport, der hedder Mobile Overview, hvor man så kan se delt op i mobil, desktop og tablet. Der er det selvfølgelig interessant, hvis man har webshop og se konverteringen, hvad er konverteringsrate, forskellen. Det kan også være, at man kigger på bounce rate, hvor lang tid bruger folk på sitet, hvad for nogle parametre man nu har bygget op omkring. Det der selvfølgelig er vigtigt at tænke på, det er også, man kan sige, hele den her cross-device langsigtede værdi af brugeren. Det kan godt være, at jeg starter min rejse på telefonen, og konverterer på computeren. Det kan også være, at jeg ringer på telefonen, for det er nemmere end at udfylde en eller anden formular. Så man kan sige, man skal kigge på tallene, men man skal også nogle gange, man kan sige, hvad tror man selv omkring ens kunder. Det man så også kan huske, det er, at der nok også er mange rejser, der starter på telefonen. Og jeg ved, at jeg skal købe, eller jeg finder ud af, at jeg skal have et andet produkt. Når jeg så kommer op til computeren efter et par dage, så kan det være, at jeg ikke husker det brand, som jeg har været inde på. Og så er der mange folk, der tænker, nu søger jeg lige på Google på det samme, jeg søgte sidst, så kan det være, at de kommer op. Og hvis der kommer op noget, der minder omkring det, så kan man stjæle folk på den måde. Så man kan sige, desktopen, der er mange, der bruger det der, man kan sige, lukke device, og det kan man nogen godt man kan sige, stjæle lidt konvertering fra andre. Generelt, når vi snakker webshops, jamen desktopen er bare bedre til at konvertere, også på de præcis, man kan sige, generiske samme ord, så fungerer den bare bedre. Det man kan ind i AdWords, det er, at man kan gå ind her under indstillinger for den enkelte kampagne, så vælge enheder. Der har man simpelthen mobilenhederne her, hvor man har mulighed for at justere. Man kan enten gå ned og sænke ens bud og sige, at vi vil betale noget mindre fra telefonen, og man har også mulighed for at sænke budet med 100%. Det er den måde, man deaktiverer mobile kampagner. Der er lidt forskelligt afhængig af, hvor avanceret man er, om man deler sin kampagne op, man har mobilkampagner, desktop-kampagner, eller man bare nedjusterer et bud, eller helt fjerner det. Det skal man eksperimentere lidt med. Igen her kan I se fordelingen, at nu, og det er meget repræsentativt det her, men det er faktisk mobilsøgninger, der fylder rigtig, rigtig meget i budgetterne, fordi det bliver brugt meget. Det sidste, det er tip, det er at differentiere annonceteksterne. Vi ser ofte ude på søgeresultaterne, jeg har nogle eksempler med, at det er meget det samme, man slår på. Hvis man læser det kritisk, kan man sige, så står der ikke rigtig noget i et søgeresultat. Det er, at vi er bedst, og vi er billigst, eller vi er hurtigst. Og hvis de alle sammen skriver det, så er der ikke rigtig nogen, der kommunikerer noget. Vi kan se, vi har eksperimenteret meget med det her, at søgeresultaterne de bliver læst meget mere i modsætning til tidligere. I gamle dage, man kan sige det sådan, der klikkede folk bare på den øverste, det var det, det handlede omkring. Hvor nu her, der skimmer man meget mere søgeresultatet. Og vi har også, man kan sige, nogle eksempler på, at man kan få en markant højere CTR end den position, statistisk set burde give. Hvis man ligger nummer 3, jamen, så har man en idé om, så får man 25% af klikkene. Hvis man ligger nummer 1, så får man 15-20%. Det er selvfølgelig dejligt at få klikkene. Det er altså også med til at hæve din quality score, der gør, at dine annoncer gerne skulle blive billigere og blive vist mere. Jeg har taget 2 eksempler med her, og man siger, jamen, blå skjorte, jamen, de skriver, at de har blå skjorter og stort udvalg. Find det der er ikke nogen, der sådan fortæller mig noget anderledes end det her. Det samme også med en søgning på online markedsføring. De kalder det sådan online markedsføring. Der er ikke sådan noget helt unikt. Hvorfor skal jeg tage fat i dem? Den eneste vi kan se her, som jeg gjorde, det er faktisk, at nu har Kickstarter. De ligger så organisk som gratis e-bog. Der er sådan, okay, har et eller andet, som jeg kan få, som adskiller sig. Så hvis man prøver, og den bedste måde at finde ud af, det er simpelthen bare at lave søgningen, og så finde ud af, hvordan man, hvad er det annoncerne viser, og hvordan kan man så differentiere sig som dem. Nogle af de ting, man kan arbejde med, jamen, det er jo, kan man provokere lidt, kan man gøre folk nysgerrige, kan man tire lidt den her søgning, humor, ironi, ærlighed på en eller anden måde. Hvordan kan man skabe det her blå ocean, hvor man prøver at få folk til at tænke anderledes. Vi havde en kunde, som var i en branche, hvor ude på AdWords, der alle de andre skrev en 30% rabat, og det produkt, de solgte, det var sådan noget, man kan sige, custom, hvor man skulle aflevere et tilbud, når man havde fået en beskrivelse af opgaven håndværksmæssigt. Og der er det lidt pseudo at sige 30% rabat, fordi man kan altid bare lægge 30% op på prisen og sige, at man giver rabatten. Der var ikke en fast pris for det her. Der prøver vi at eksperimentere med, at vi sagde, og alle annoncerne skrev, at det her 30% rabat, det var bare blevet standarden. Der prøvede vi at love kunden til at være lidt frække herude, og skrive, jamen der var ikke nogen snyderabatter her, det var kun skarpe priser. Og der kan man sige, der prøvede man at vise folk, jamen hvis man måske godt de her 30%, det var sådan lidt det var der ikke rigtig hold i, og folk kunne også godt regne ud af, når man fik en tilbudspris, havde man måske bare lagt det oven i prisen, når man så gav rabatten. Og den kampagne, jamen, den gav fuld gas i forhold til klikrater, og man kunne virkelig se, at det virkede. Der kan heller ikke så lang tid, så kunne man se, at de andre reagerer på det.
Så hvad kan man sige, annonceteksterne begynder at fylde mere og mere i forhold til at få folk til at tænke konvertering. Der kan selvfølgelig også være den her med annoncetekster i forhold til nogle af de her søgeord, hvor man bruger annonceteksten til at sørge for ikke at få de rigtige kunder ind, eller de forkerte kunder ind, at man prøver at skræmme folk lidt væk med en pris ude i annoncen, for eksempel, hvis man har noget, hvor man siger, man er dyre inde, og søgeord, det kan dække meget af det, hvis man for eksempel søger på jakkesæt. Jakkesæt, det kan koste 500 kroner nede i en butik, det kan koste 5.000 i et andet. Men søgeordet jakkesæt repræsenterer altså rigtig, rigtig mange forskellige kunder. Der kan man godt sige, at jakkesæt fra 5.000 kroner, eksklusiv kvalitet, det er skilt med prisen. Der er også nogle folk, der bliver tiltrukket af det, og der er også nogle, der bliver skræmt væk af det. Der træls at betale 10 kroner for et klik, for at de først kommer ind og ser prisen der. Yes. Den sidste, tror jeg, hvis jeg kan huske det helt rigtigt, det er at bruge den her displayindsigt til en målgruppeudvælgelse. Når I har de her pixels inde, som man kan implementere, som I bruger til at købe annoncer, der giver Google faktisk også noget indsigt. I skal ind under den, der hedder delt samlinger som målgrupper, så kan I tage de remarketing-lister, I har. Der er selvfølgelig interessant at se den største remarketing-liste for at få mest indsigt. Der er hele det her værktøj, der hedder målgruppeindsigt. Nu har jeg lige på vores kære Mamashop, hvor man kan se, hvad er det for nogle indsigter, Google vil fortælle os. Den har nogle forskellige kategorier herinde. Målgrupper i markedet, tilknytning, sådan noget, demografi, steder og enheder. Det vi kan se her, det er, hvor er der de største indsigter. Hvad er det, vi kan ramme folk mest? Der kan vi se, at der er en målgruppe her, der hedder i markedet for mad til småbørn. Gennemsnitligt i hele Danmark, der er 0,2%, der er i markedet for det. Men på vores site, der er 6,9% af dem. Så der er en 36 gange så mange personer, der er i markedet, end gennemsnittet på vores site. Det kan vi bruge til at købe bannerannoncer. Det kan vi bruge til at byde højere, når de sidder og søger på møbler eller børnemøbler. Vi kan fortælle, at vi kan bruge det til at få bekræftet, at vi køber den rigtige trafik ind. Vi kan selvfølgelig også se kvinder, og nu det er en dejlig case, fordi den er meget forsimplet. Men det giver altså rigtig meget god indsigt omkring de her brugere. Det er selvfølgelig bare bruges til at lære de målgrupper at kende, rammer vi de rigtige. Men der hvor det virkelig skaber i det er, når du bruger det som en indkøbsparameter i dine søgeord eller dine displaykampagner og siger, at de folk, som Google har kategoriseret i den her målgruppe, vil jeg gerne købe, når de skriver det her ord. Især når man arbejder med de her brancher, hvor der er meget, meget brede ord, eller der er så mange søgninger, som man ikke kan dække ud på det hele. Yes. 28 minutter, det var godt ramt med tiden i dag. Hvis der er nogle spørgsmål, så må I meget gerne skyde løs nede i den der lille boks, der ligger til højre i hjørnet. Og ellers så hvis der er nogle en spørgsmål, må I gerne byde ind på mail senere. Webinaret her er blevet optaget, vi har husket at trykke på knappen i dag. Det kommer at blive sendt rundt på mail mandag. Og hvis I har nogle ønsker til fremtidige webinarer, et eller andet I godt kunne tænke jer at få belyst, så siger I bare til. Så har jeg et spørgsmål fra Mads. Han spørger om systemet DoubleClick. DoubleClick, det er jo, hvad man kan sige, add-on til Googles annoncenetværk, som kræver et lidt større budget for at komme i gang, og er lidt mere komplekst. Hvis man har et budget, hvor man kan retfærdiggøre, at det bliver brugt derinde, så er det jo super. Du får nogle bedre features, du får nogle bedre muligheder. Så det er rigtig godt til bannerindkøb, hvis det er det, man vil arbejde mere med. Hvis ikke der var flere spørgsmål, så tror jeg også vil sige tak, så ud og nyde det gode vejr. Jeg håber, I har synes det var spændende, og vi vil meget gerne have feedback, hvis der er nogen, der har både ris og ros. Det er godt at høre fra folk, når man står her og taler ud i luften, der ikke er nogen mennesker. God weekend. Jeg lukker ned.